Har du noget, der skal flyttes, eller hentes, eller fragtes, eller bringes? Læs mere på freetrailer.dk. Holm, FCK er de jo forsvarende danske mestre. Er det det bedste hold, I har mødt i sæsonen hidtil? Jeg ved ikke, om det er det bedste hold, men de er sindssygt organisatoriske. Altså, de står organiseret på banen, og på den måde er de rigtig, rigtig dygtige. Jeg ved ikke, om jeg synes, det er det bedst spillende hold, men de er i hvert fald gode. Nu sagde du, at de var gode. Hvor hårdt var det egentlig at være forsvarsspiller i dag for FC Helsingør? De første halve time er det rigtig, rigtig hårdt. Både mentalt og fysisk, fordi de får lagt tryk på os og se, at vi ødelægger det for os selv. Så det var det rigtig sjoveste halve time. I var faktisk godt med spillemæssigt i perioder af kampen. Hvilke positive ting synes du, at I kan tage med? Det meste anden halvleg synes jeg egentlig er fint. Der kan vi godt tage noget med fra. Alligevel så får vi ødelagt det igen til sidst med en fejl. Men spillemæssigt og at vi formår at steppe op, selvom det ser rigtig, rigtig sort ud i pausen, det synes jeg, vi må tage med herfra.